Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Bella Moda. Her er fat i en super fin espadrillas lavet i rosefarvet skin og med flæser hernede over. Skoen her rummer rigtig godt i bredden, men er lille i længden, så man skal nok lige tage nummeret større, end man normalt vil gøre. Og så ellers husk, den skal sidde godt til, for den er simpelthen så blød og lækker i skin, at den giver sig. Der er skin indvendig, og så har den jo espadrillas bund, men der er gummi nedenunder, så den er også dejlig blød og fleksibel at gå på. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig, eller kig forbi.